Så rykker vi. Jeg er stensikker på, den her gang, der får vi en. Nikolaj og Jørgen tager tilbage til Frisenborg skove for at jagte spøgelset i skoven. En sika. Det er jo altså det fineste dyr, vi skal jage nu. Humøret er højt. Få en sika. Ja, det gør det. Altså, kom nu. Men jeg skal tro på det. Frem ballerne, som det hedder. Kokken er klar. Se om det endelig lykkes at nedlægge en sika i Nakkered mandag 20:45 på DR2.